Her viser jeg så en simulation, hvor jeg starter med en lille nanopartikel her ved 0 grader Kelvin, og så begynder jeg så at tilsætte varme, og så måler jeg temperaturen. Så jeg kan se på x-aksen her, det er den varme, jeg tilsætter, og det er så den målte temperatur på y-aksen. Så jeg kan se, at jeg tilsætter varme, og temperaturen stiger. Jeg kan også se her, rødt betyder varmt, så jeg får flere og flere røde atomer. Nu kan I se her, efter et lille stykke tid, der begynder jeg at tilsætte, jeg tilsætter varme, men temperaturen stiger ikke så meget. Den flader ud her. Og det sker lige nøjagtigt, hvor den her partikel begynder at smelte og gå sådan set fra fast stof over til flydende og over til gas. I kan se, flere og flere atomerne er nu i gasform. Tilsætter energi. Temperaturen ændrer sig ikke. Grunden til det er, at energien bliver brugt til at bryde bindingerne. Jo mere energi jeg tilsætter, jo flere bindinger bliver brudt. Og nu er vi snart nået et punkt, hvor alle bindingerne er blevet brudt, og man er gået helt over i gasfasen. Og når det begynder at ske, så er der ikke flere bindinger, der kan absorbere energien, og alt energien, jeg tilsætter, den går til at øge temperaturen igen. Så nu stiger temperaturen igen. Det her kan jeg så plotte på en anden måde. Nu vender jeg den om, sådan at jeg nu har temperatur på x-aksen og energi på y-aksen. Jeg har overført data her til et regneark. Jeg har så varmet den op ret hurtigt, for at simuleringen vil gå nogenlunde hurtigt. Så der er sådan en hel del støj her. Men nu fætter jeg en funktion til det. Det er den blå kurve her, som er meget glat. Og det gør jeg, fordi det næste, jeg vil til nu, det er at tage afledningen. Så hvor meget ændrer energien sig som en funktion af temperatur? Og det er netop det, der giver mig varmekapaciteten her ved konstant volumen, som I kan se. Så det er sådan set måden, man måler en varme. Simulationen fortæller sig lidt om, hvorfor varmekapaciteten er et maksimum, når delta G standard er lige 0. I det her eksempel der er volumen konstant, så jeg bruger indre energi i stedet for entalpi, men princippet er nøjagtigt det samme for delta H. Så varmekapaciteten det er, siger, hvor meget den indre energi ændrer sig som en funktion af temperatur. Så det vil sige, når varmekapaciteten er størst, så må det omvendte her, det må være mindst. Det vil sige, at temperaturen ændrer sig mindst som en funktion af den tilførte energi. Og det er lige nøjagtigt, hvad man ser her. Og som jeg sagde før ved simulationen, det er grunden til det er, at energien, der bruges til at bryde bindingerne, energien bruges til at bryde bindingerne i stedet for at hæve temperaturen. Så når alle bindinger brydes spontant samtidig, så er den standardfri energi for reaktanten lige med standardfri energi for produktet. Okay, så hvilken tilstand her har den højeste varmekapacitet? Tænk lidt over det, tryk pause, og når du er klar til at svare, så tryk play igen. Okay, er du klar? Så svaret er C. Og grunden til det er, som vi sagde før, når varmekapaciteten er størst, så ændrer temperaturen sig mindst, når du tilfører varme. Og det er fordi, den varme energi bliver brugt til at bryde bindingerne, i stedet for at hæve temperaturen.